God aften. Mit navn er T.Z. Frank. Jeg er blevet bedt om at komme her og læse op af mine digtsamlinger de næste 4 timer. Det har jeg sagt nej til. Jeg har nogle hviletidsregler, jeg skal overholde. Jeg holder meget af stearinlysene. De forener ligesom det smukke med det smertefulde. Det er også derfor, vi har udtrykket af, hvor smukt. Jeg havde overvejet at lægge ud med et selvbiografisk digt, der hedder Skabt af en vogn. Men min mor kan ikke lide, at jeg læser det op offentligt. Hun kan jo slet ikke lide digtet. Det kan min far derimod. Det er det de få digter, han overhovedet forstår. Jeg var langt nede og i en periode overvejede jeg faktisk at flytte hjem til min mor. Men jeg gjorde det ikke. Hun sagde nej. I stedet købte jeg med en lille hund. Tot hed han. En terrier med store buskede, flotte øjenbryn. Men Tot er ikke længere. Han er gået over på den anden side. Eller det vil sige, at han blev kørt over. Han så ikke så godt på grund af øjenbrynene. Det her er faktisk blandt andet. Ja, det er højre øjenbryn blandt andet. Jeg fik ham syet om. Ja, det trøster mig. Når jeg nu ikke kan have ham i halsbånd, at jeg så kan have ham i armbånd. Digtet om Tot, eller Tot, som jeg kalder ham nu. Det er virkelig en bizarre humor. Efter Tot var blevet kørt over, var jeg meget følsom over for dyr på vejen. Jeg havde en ubehagelig oplevelse. En tid derefter var jeg stødt ind i en kat. En dag, hvor jeg var langt ude på landet i en bil, så jeg pludselig en kat midt på vejen. Helt stille lå den, som om vejen var en vindueskarm i en ældrebolig. Jeg standsede bilen og gik hen til den. Så spurgte jeg den. Lille kat på vejen der. Hvad er der i vejen? Han svarede mig ikke. Det irriterede mig. Jeg kunne huske, at Piet Hein engang havde snakket med en kat. Så jeg spurgte den igen, lidt højere og mere indtrængende. Lille kat på vejen der, hvis er du, hvis er du? Den svarede mig stadig ikke. Jeg kiggede på halsbåndet, men der stod ikke noget navn. Det var et loppehalsbånd. Til en kat. Nu var jeg ret utålmodig efterhånden, så jeg råbte til den. Lille kat på vej der, hvis du er, hvis du er, er du så din egen? Så svarede den og sagde, nej, jeg er sgu Piet Hein. Det gjorde mig virkelig vred. Han burde da vide, at det ikke er et sted at ligge. Så jeg råbte til ham, så er du, så er du. Så er der sgu i vejen. Men det gjorde det lettere for mig. Han var jo ikke en rigtig kat. Så jeg satte mig hen i min bil, satte den i gear, og så kørte jeg målrettet afsted. Kort tid efter læste jeg i en avis, at Piet Hein var død flere år forinden. Det gjorde ondt at læse.